nu skal jeg bare ud i dejlig solskin. Fuck, der skete en eksplosion. Det er militæret. Okay. Der ligger jeres pistol. Okay. Okay, skal vi bare starte med her krig? Skal vi bare begynde? Ja, nok. Starte nu. Vi må gå ind i Vendelig. Jeg har fundet en telefon. Hvad er nummeret der? Vendelig. Skal vi prøve at ringe? Vi skal prøve at ringe til soldater. 5, 5, 6, 3, 7, 75. 2, 5, 7, 1, 6. Ring. Det er mega sygt. Skal vi løbe ud igen, drenge? Nej, der er de kan stadig godt bombe. Okay. Hvad er det? Hvad? Der er nogen, der banket. Ja, giv mig min her. Prøv at tage, vi går. Vi skal også godt frem. Åbn døren. Der er ikke nogen. Hvem var det så? Sig stille. Hvem er det der over bagved? Det er spioner sikkert. Ja! Kom! Spion, hvem er det? Ja.
en spion. Det skader ikke særlig meget. Jeg kom til bare at frække mig om. Hvorfor ligger min gun helt derovre? Okay. What? Er det en landmine? Ikke rør den, ikke rør den. Jeg ved, hvordan man rapporterer. Hvad laver du? Venlig, venlig. Rapporterer den. Jeg gør sådan, ikke eksploderer. Så er landminen færdig. Så den der. Vi vandt! Horn, horn, horn! Første verdenskrig! Horn, horn, horn. Åh, jeg troede, vi var de eneste, der overlevede. Nej. Hette. Nu skal vi bare slappe af. Kom.